Det her er en sang om Jimmy den berygtede matador. Og alle ved, han er høj og han er stor. Men han var sur den dag i retten i Holstebro. Han følte Anne og Bindslevs dom var som fra en kro. Jimmy, han kæmpede mod tyren. Det var sgu ham fyren. Da han kom ind i retssalen, var han håbefuld. Men så følte han i hans hoved, der blev kastet muld. Folk siger, han har jord i sit hoved. Men den kæreste, der forlod ham, skadede ham hårdt. Camilla Monberg er en lort. Camilla, hun gjorde det forbi den lort. Da Jimmy fik læst dommen op, blev han sur. Og fordi han er stor som et Bornholmer, gik han op til anklageren af Krøjerlund Høj. Hun blev bange for ham, for han er kysseglad og høj. Så en dag, da dommeren hun opførte sig evnesvagt, der tænkte Jimmy, jeg kan ikke holde til det mere. Så må vi se, hvad der sker, når en kysseglad fyr han ikke kan styre sig mere. Og da de fandt din loft, dengang han pattede hende ind, sagde hun, au. Det kan jeg sgu godt forstå. Jeg er bare 5.000% nag til hende, det svin. Jeg havde hende, som trådte hun på min store tog.